I kapitel 36 taler Perikles om slægthed, forfædre og generationer, og om hvordan de måtte og skulle prise det før dem selv. Perikles talte meget stolt og positivt om sine forfædre. Han havde også en meget tydelig og stærk fædrelandskærlighed til sit land. Til sidst i kapitel 36 lægger Perikles op til kapitel 37, da han bruger forfædrene som et argument for, at de kunne have den styreform og det samfund, som de havde. Han fortæller, hvordan forfædrene banede vej for Perikles generation, og dermed gjorde sådan, at de kunne leve, som de gjorde. I kapitel 37 taler Perikles om demokrati, frihed, love og normer. Sætningen, vores statsform er snarere selv et eksempel for andre end andre for os, viser, hvordan Perikles håbede på, at deres statsform og demokrati kunne blive en inspiration for andre. Han argumenterede også for, at deres styreform var helt særlig af sin egen, da de lagde vægt på både nedskrevne og uskrevne love og regler. At lægge vægt på normer og god morale viser, at samfundet var interesseret i meget mere end at straffe folket og få meget magt.